Er det et kamera? Ej. Hallo? Ja? Hey. Wow. Ja. Det. Kom med. Kom. Ja. It's not enough. Ringsted er en dejlig by. Det er en by, hvor der er plads til pensionisten, husmoren, børnene og de unge. For det meste. Fordi der er rigtig mange steder, man kan være. Det er steder, vi bare skal lære at udnytte bedre. Men andre steder er forfaldne og trænger faktisk bare til en kærlig hånd. Et eksempel er Kærlighedsstien, der er smuk og kan blive et dejligt romantisk sted. Men det er blevet glemt, hvilket er underligt, når det er fint nævnt på kortet over byens bånd. Vi skal huske at give Ringsted muligheden for at udleve sit fulde potentiale. Men gør vi det?